Hos Rynkeby Dyreklinik har vi i over 125 år taget os kærligt af menneskets firebenede venner. De senere år har vi sat alle kræfter ind på at behandle hunde, katte og mindre dyr. Vi er glade for, at det har givet mulighed for nu at have klinikker både i Rynkeby, Nyby og Kerteminde. Vi er 6 dyrlæger i klinikken, hvoraf 3 af os er fagdyrlæger i sygdomme hos hunde og katte. Til assistance har vi 9 veterinærsygeplejersker og veterinærsygeplejerskeelever, som hjælper med syge- og sundhedspleje af vores pelsede venner. Det er også muligt at få effektiv hundetræning hos vores uddannede hundeinstruktør. Udstyr er også vigtigt for resultatet. Derfor bruger vi mange ressourcer på videreuddannelse og teknik, så dit kæledyr altid får en sikker og effektiv behandling. Vi tilbyder blodprøver før bedøvelse, og der er altid overvågningsudstyr, dyrlæge og veterinærsygeplejerske med ved operationer. Vi udarbejder gerne et prisoverslag til dig, før vi begynder på en større undersøgelse eller operation. Så ved du på forhånd præcis, hvad det kommer til at koste at få dit kæledyr tilbage sund og rask. Forebyggelse er enormt vigtigt. Derfor tilbyder vi vores egen Vetpro foderserie af høj kvalitet, samt vejledning i dyrenes loppe- og flåtbekæmpelse, vaccinationer og andet, som du har brug for at vide. Vores ønske er, at dit kæledyr får en nærværende, kompetent og professionel behandling. Derfor er det vigtigt, at du føler, at vi lytter til dig, så vi får det bedste resultat. Vi glæder os til at byde dig velkommen på Rynkeby Dyreklinik.